Rigtig godt nytår. Det er jo næsten præcis et år siden, at jeg stod her som helt ny chef. Først så vil jeg lige kigge tilbage på, hvad vi lavede i 25 helt kort. I samarbejde med Forsvaret har Hjemmeværnet igen i år ydet støtte til lands, til vands og i luften, til værtsstationsopgaver for udenlandske styrker. Vi har bistået med danske styrkers deployering til Letland, og vi har eskorteret russiske destroyere og andre skibe gennem danske farvande. Vi har været der, når der blev kaldt. I har gjort en kæmpe indsats, som vi i hjemmeværnsledelsen gerne vil sige tak for og anerkende. Som lovet vil jeg også kigge lidt fremad. Situationen i dag ser om muligt endnu mere sort ud, end den gjorde for et år siden. For os betyder det jo, at hjemmeværnet er vigtigere end i mange år, og måske ovenikøbet vigtigere end nogensinde. Et stort og stærkt hjemmeværn er helt afgørende for, at vi i Danmark kan beskytte os mod de trusler, der ligger foran os. At hjemmeværnet er vigtigt, er ikke bare noget, vi selv går rundt og tror. Bredt i samfundet er der nu en anerkendelse af, at hjemmeværnet er vigtigt. En stærk forsvarsvilje herunder et stærkt hjemmeværn skal være med til at afskrække nogen fra at ville os det ondt. Og hjemmeværnet er en helt central del. Rigtig godt nytår, og tusind tak for jeres indsats.